Vi skal lave en af vores bestsellers pizza, nemlig Polo Special. Det første vi gør er naturligvis at udvide dejen til pizzaen. Så skal vi naturligvis have en lækker tomatsauce på. Og ost, der skal naturligvis masser af ost på en pizza. Og som I kan se, ser vores ost lidt anderledes ud, og det er altså fordi det er 100% naturlig mozzarella. Og nu skal vi have kylling på pizzaen. Og nu skal pizzaen ind i vores 100% italienske stenovn. Og det, der er vigtigt ved en lækker italiensk stenovn, det er, at du får den her autentiske smag. Kameramand, prøv lige at vise, hvordan pizzaen bliver lavet. Wow, det ser lækkert ud. Bare vent til det kommer ud af ovnen. Nu er pizzaen klar, og vi skal have den direkte over på tallerkenen. Prøv lige at se, hvor lækker den er, men vi er altså ikke færdige nu, venner. Vi skal lige have pesto og rucola på. Og det tænker jeg så godt selv, jeg kan gøre, så det fikser jeg lige. Det første, vi skal have på, det er rucola. Og det vigtigste er vores hjemmelavede pesto. Som I kan se, gør jeg det ikke helt fejlfrit, men fortæl mig, hvad I synes om den her pizza. Så husk at komme forbi Esmeralda og smage vores dejlige Polo Special.